Jonas Schmidt og Thomas Villum har atter pakket kufferten. Er du klar? Jeg er sjempe klar. Ja, det er sjempe lige. Denne gang er kursen sat mod Norge om sommeren. Hvad fanden laver man om sommeren? Hvor de to rejsekammerater udfordrer hinanden. Til lands. Til vands. Og til hest. Du føler dig tryg? Jeg føler mig meget tryg. Vi kommer aldrig hjem. Hasta la vista. Hasta la vista, si la la mañana. Villum og Schmidt, sommer i Geilo. Kommer snart på DK4. Programmet præsenteres i samarbejde med Fjordline og Visit Geilo.